Jeg hedder Christian, jeg er 31 år, og jeg er iværksætter. Mit navn er Rasmus, jeg er 30 år, og jeg er iværksætter. Jeg er født og opvokset i Silkeborg, og har også gået på gymnasiet der, så tog jeg til København for at læse til ingeniør, hvor jeg så mødte Christian. Og vi har lavet flere projekter sammen, og Christian han viser mig så på et tidspunkt et projekt, som han arbejder på i forbindelse med studiet faktisk. Og på det tidspunkt er det bare nogle skitser og nogle tanker. Men jeg kan rimelig hurtigt fange ideen, og selvom det bare er på de her skitser, jeg synes virkelig, det er fedt. Og det er så det her koncept med nogle dyr i et træ, hvor der sidder magneter i, så man kan bytte rundt og lave sin egen sjove figur ud af det. Efter projektet her var gået i gang, og vi havde ligesom, vi var kommet forbi de første skitser og havde fået nogle prototyper og sådan noget. Og jeg havde arbejdet i værkstedet på den uge på at få de her prototyper sådan helt lækre til, at opgaven den skulle afleveres sammen med de her prototyper. Og tilfældigt så render jeg så ind i Rasmus tidligere på dagen, inden det skal afleveres og sådan noget. Så spørger han selvfølgelig, sådan, hvordan går det med projektet og sådan noget. Jamen jeg skal sgu lige aflevere det nu her, om han ikke lige havde lyst til at se og sådan noget. Så fik vi åbnet op for det og sådan. Så okay, det var sgu godt nok fedt, og du prøvede sådan lidt frem og tilbage. Der var ikke sagt så mange ord fra din side, men der var sådan en begejstring, og du skulle videre til et andet projektoplæg. Og jeg får afleveret det her, og jeg kommer hjem om aftenen, og så triller der en sms ind fra Rasmus, hvor du bare står, det her det er fedt, det skal vi. Og så ikke mere end det, så der er potentiale for et eller andet her, og han vil bare med. Ikke? Altså, det var fedt. Sådan en kæmpe stor tiltro til mig, og jeg kan jo godt være farvet af, nogle gange synes jeg, at jeg har de fedeste projekter, og så kan det jo være fuldstændig bras i andres øjne, men det var helt tydeligt, at det her, der var mere end det. Lige nu er jeg bosiddende på Fanø, hvor jeg bor sammen med min kone og mine tre børn. Så det er ikke sådan i epicentret af innovation, men det er dejligt inspirerende at være derovre. Fanø er et lille lokalsamfund, en lille ø med ca. 3.500 indbyggere. Jeg kommer selv fra Fanø oprindeligt, og har så været i København i 10-12 år, og er flyttet tilbage nu her. Af den grund, at man savner. Man begynder at savne natur, man begynder at savne sådan lidt plads til de store armbevægelser, når man får børn, man godt kunne tænke sig at lukke dem ud i en have og bo tæt ved en skov, og man kan dufte Vesterhavet. Det kan man ikke så meget i København. København er rigtig dejligt, det har en masse andre ting og sådan noget, men det kriblede lidt for at prøve noget nyt og komme tilbage til sine rødder. We're back, baby. Maybe you remember these magnetic guys from our first Kickstarter campaign. Turns out, people really like them. So now we're back, and we got some new magnetic animals for you. We got the duck, quack, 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 quack. We got the mighty bear, roar. And we got the penguin. Squeech, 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 squeech. Oh yeah, and a couple of them even brought their kids. Aww. And the best part, they're magnetic, so you can combine them into countless cool creatures. Vi kendte den her Kickstarter-platform. Vi havde som selv handlet derinde og haft nogle gode oplevelser og så en masse sjove projekter. Og kort fortalt, så er det et sted, hvor man kan lægge sit kreative projekt op og sætte et eller andet minimumsbeløb, man skal have samlet ind. Og hvis så folk synes, det er fedt, det man har lavet, så kan de forudbestille derinde, og man kan så bruge de her penge til at sætte sit projekt i verden. Og det lykkedes os så faktisk, at
at få samlet 400.000 ind på det her, som var mere end, meget mere end vi havde bedt om og behov for. Så det var bare mega fedt at se det tage form. Jeg har lige brugt en helt lille arbejde på dels at udvikle altså, de her prototyper og også at tilrettelægge selve kampagnen. Der var ret meget arbejde i det. Så det var fedt, at det endelig tog form, og vi kunne sådan begynde at se, okay, det kunne faktisk godt være noget, vi kunne gå hen og leve af en dag. Det var vi så sådan, kunne vi godt se, okay, jamen, det har gang på jorden, ikke? Og så skulle vi selvfølgelig i gang med at udvikle alt det her, og der var en masse ting. Det var kun prototyper på det her tidspunkt, så vi havde en masse ting, vi ligesom skulle gøre færdige og opnå, før vi var klar til at sende det ud. Og det skabte også en masse udfordringer. Men så fik vi lejlighed til at mødes med sådan et løvens hulepanel, men fra den rigtige verden, hvor der ikke var kamera på, og det ikke var sådan underholdningsværdi, men rent faktisk fordi, de ville investere nogle penge i nogle spændende projekter. Og der kom vi ind, og der sad 30 investorer. Så i stedet for de 5, der sidder, så sad der 30. Og vi var, jeg ved ikke, hvor mange oplægsholder der var. Jeg tror, der var 10 eller sådan noget i løbet af dagen. Og vi var sådan lidt outsider, for i virkeligheden var det gaming og sådan noget online ting, digitale ting. Så jeg ved ikke lige, hvordan det var, vi var sned os med derinde. Men der var noget leg i det i hvert fald. Så vi var nok de eneste, der kom med et rent fysisk produkt. Og vi havde så de her prototyper med, og vi havde en præsentation forberedt og brugt, fik den liret af og godt kæmpe på, og jeg siger, jamen, vi har sådan set ikke behov for jer, vi har pengene på plads, men altså hvis I har lyst til at smide nogle flere penge i, så vi rigtig kan gøre det her til et væksteventyr, så er vi da interesserede i at høre mere. Og så efterlod vi de prototyper ude på bordene rundt omkring, og der var kun lige 5 minutter til at præsentere. Og så kunne vi så høre, at det næste hold skulle op og fremlægge, hvordan der blev sådan klakket rundt omkring ved bordet. Godt, okay, det er sgu lidt. Det er lidt fedt at opleve at høre det der, ikke? At der er nogen, der synes, det er sjovt. Og da der så var pause i det arrangement, så kom der enormt mange hen og spurgte, åh, det vil de gerne høre mere om, og skrev så op på sådan en liste og interesseret i at høre mere, og de sådan bejlede til os, som, okay, det var sgu alligevel, det var alligevel lidt sjovt, ikke? Og det lykkedes os så gennem en masse frem og tilbage og due diligence og hvad skal alt muligt, man skal gøre klar, ikke? Og faktisk at lukke en aftale med de her investorer, så vi i dag har en ejerkreds på 7 investorer ud over os selv, hvor jeg 3 så sidder i bestyrelsen, og vi faktisk lige har lavet runde 2 nu her, hvor de så har kastet endnu flere penge med, og der er kommet endnu en ny investor ind. Så der er ligesom stadigvæk tro på det fra deres side, og de ser et kæmpe potentiale i, at det her kan blive noget et rigtig stort projekt. Since our last campaign, we sent out thousands of fabled animals, planted more than 15,000 trees, and we got so much great feedback. This time around, we have a cool new lineup for you guys. We improved the design for an even better experience, and we're just so damn proud of it. Vi har jo det her initiativ, hvor for hvert dyr, vi sælger, så planter vi et vist antal træer. Og jeg har det jo helt fantastisk, hvis vi om, lad os sige, 1 år, eller 2 år, eller 3 år, kan sige, at vi har plantet 1 million træer. Altså, og det er jo kæmpestore ambitioner og sådan noget. Men rent faktisk at kunne sætte et positivt præg, både på dem, der nu kommer til at have produkterne, men også på miljøet som helhed, det synes jeg, det vil være stort. Vi har plantet lidt mere end 60.000 træer med det her projekt, så jeg er utrolig stolt, men der er plads til mange flere. Der er en eller anden stolthed over, at man får lavet noget, altså helt fra bunden, ikke? Noget, der bare starter med en strøtanke, som så bliver til en skitse, som så bliver til nogle prototyper, som så bliver til et koncept. Og så når man først begynder at opleve, at det ligesom kan vokse sig til mere, så er der bare sådan, når man er stolt af noget, så vil man virkelig gerne have det ud og have det vist frem og sådan noget. Og vi står jo i dag med altså et helt støbt koncept, hvor havde man sagt det for 3,5 år siden til mig, at du kommer altså til at have en fremtid inden for det her. Altså havde jeg jo slet ikke troet dem. Det er hele tiden sådan den næste bid og den næste bid og sådan noget. Og hvor man, altså der ligger et eller andet, som man ikke kan se målet på ude i horisonten. Og det, jeg tror, det er lysten til at komme derhen og se, hvad der er på den anden side af den næste udfordring. Det synes jeg er spændende. Ja. Og det er det, man er sulten på, ikke? Altså, fordi vi har hele tiden den ene eller den anden udfordring, men hver gang man så kommer forbi den, så er der bare sådan en rigtig sådan tilfredsstillende følelse i, ja, den løste vi sgu også.
Så det, jeg tror det er det, der driver mig. Den lysten til at knække de udfordringer, der er. Vi lærte hinanden at kende på studiet. Vi begyndte at studere til ingeniør sammen i 2010. Og med det samme så jeg glimt i Rasmus' sammen. Christian og jeg, vi lærte hinanden at kende på ingeniørstudiet. Vi har læst på DTU begge to på noget, der hedder design og innovation. Og har faktisk læst på samme årgang. Jeg blev færdig lidt før Christian gjorde. Og så huggede vi ligesom op senere gennem projekter. Vi boede en halv kilometer fra hinanden i København, og har næsten jævnaldrende børn også. Så selv før vi havde sådan en forretning sammen, så sås vi tit til at fejre nytår sammen, og var ude og gå ture med de her unger og på legepladser og sådan noget. Så de leger også meget godt, vores børn. Så det har også været fedt, og ligesom kunne følge sig på den måde. Så på mange måder ligner vi i virkeligheden hinanden. Vi har også nærmest samme garderobe, før det ikke skal være løgn. Og begge vores skoler er jordmødre, så det er sådan alt for mange ligheder i virkeligheden. Hvor man måske skulle søge og få lidt mere spredning på sådan forretningsprofilen. Så har vi to ingeniører med produktudvikling. Der var den her bestyrelse, som hvor vi virkelig skulle fremhæve over for dem, altså de forskellige kvaliteter, vi havde, og vi forsøgte jo sådan, og jeg tager mig design, og jeg kan udvikle foto og video og sådan noget. Sådan noget kan jeg virkelig godt lide. Og Rasmus, han kigger mere på det forretningsmæssige og sådan strategisk, hvordan kan vi komme fremad og sådan noget. Og når vi så er færdige med den her snak, så rejser vi os begge to op, og så tager vi en hat på, og ens jakke på, og ens tasker på, og så går vi bare synkront ud. Ja, vi er godt nok forskellige. Lukker vores ens max, men vi er fuldstændig synkront, og det er virkelig. Det kan være lidt for svært at argumentere for en gang imellem. Og hvis der er nogen, der forveksler mig som Rasmus, eller Rasmus som dig, så tager vi det ikke ilde op, fordi det er nogle gange selv går i tvivl. Ja, vi ved det godt. Jeg kan smadre godt lide at arbejde sammen med Rasmus, altså, fordi altså, vi fik det ligesom testet af allerede i skoletiden, hvor vi arbejdede sammen, altså da vi læste på universitetet. Der havde vi jo en hel masse projektfag lister her, og vi har altid haft sådan en god kemi i forhold til, altså man kan sige tingene relativt lige ud, og det er ikke noget, altså der er ikke noget, der er for svært at sige til den anden, og jeg tror, altså der er hele tiden respekt over for det, den anden siger. Det er ikke som om, at der er noget, der bliver for småt eller for stort, og det er sådan, det har bare fulgt med. Nævnte Rasmus, at vi var meget det samme sted i livet. Det betyder også bare, altså om det så hedder skole, man, eller en opgave, som vi kigger på, om det er den, der er udfordringer med, eller om det er i hjemmet med altså, syge børn, eller et eller andet, så er der sådan en forståelse, fordi den anden part enten har været igennem det, eller kommer til at være igennem det inden for den næste måned med al sandsynlighed. Ja, det er fint nok, ikke? Jeg kan godt forstå, at du bliver nødt til at gå i dag klokken 4, fordi altså, der er et syge barn eller et eller andet, og så, det kommer jo for os. Det kommer for os begge to. Så jeg tror, vi har stor respekt både overfor, altså stor respekt overfor både den anden person, men også det sted, de er i livet. Jamen, vi har haft altså virkelig nogle op- og nedture. Jeg synes, vi har været ved at lukke flere gange de sidste år. Vi havde blandt andet en container med 3.000 varer, vi måtte sende retur til reparation, fordi der var vist sig at være en fejl på det, som vi ikke kunne stå indenfor. Så vi måtte sende det tilbage til Vietnam, og det betød, at vores julehandel sidste år blev, eller forrige år blev forsinket, og vi måtte skuffe en hel masse forhandlere og folk, der sad og ventede på at få produkterne hen, men vi kunne bare ikke sende det ud, før vi fik ligesom rettet op på den her fejl, der blev begået. Og det var delvist vores egen skyld, men altså, det var også bare produktionen. Det er sådan nogle ting, der bare nogen kan opstå. Og det var virkelig, altså, det var lige efter, at vi havde fået lukket den her investering og fået ejergruppen etableret, at vi måtte give den melding, at der er altså fejl på de her varer, som de må sende retur. Det var virkelig en kedelig melding at skulle ud med, når vi lige stod til at skulle banke dørene ind på det første julesal og virkelig give den ind over nakken. Så det var absolut, den står på top 3 i hvert fald over de største udfordringer, vi har haft. På det mere personlige plan, ikke, så er der altså hele udfordringen med at skulle jonglere et familieliv og
iværksætteri og sådan noget. Og nogle gange er det virkelig, altså så er det, altså så skal der virkelig, så skal der mæles både på den ene og den anden front og sådan noget. Fordi man vil jo gerne begge ting ret, sådan helhjertet. Og der var en episode, kan jeg huske, i, ja, var det, det var midt december eller sådan noget, hvor vi skulle levere på alle de her, hvor jeg skulle tage et par dage til Rasmus, til Odense, hvor vi skulle stå på lageret et par dage og få afviklet alle de her produkter, så folk de kunne få det imellem hænderne og få det ud under juletræerne og sådan noget. Hvor min lille pige, efter jeg har læst godnat historie for hende, så spørger hun, ej, skal du virkelig afsted? Kan du ikke bare melde dig syg? Og jeg siger, altså det sker jo bare lige i hjertet, det kan jeg ikke, men så kommer vi jo så til at snakke om, hvad det egentlig er, jeg skal. Og sådan. Og det er jo, altså levere en hel masse julegaver ud til voksne og børn over hele verden og sådan noget, så kigger hun jo bare på mig og sagde, det er okay, selvfølgelig skal du der afsted. Altså det er jo en fantastisk mulighed for altså være julemandens hjælper. Det er da bare, det er en fantastisk oplevelse, det er det. Og det tager tid, og det tager det er en masse kompromiser, man må indgå, men altså kunne få lov til at lave legetøj til Gud og hver en mand, altså større bliver det jo nærmest ikke. Lige nu der kæmper vi lidt med at få brandet etableret nok og kendt nok til, at det ligesom rykker i det tempo, vi gerne vil. Det er også en lidt skør branche, fordi det er rigtig meget i fjerde kvartal. Så altså, det er gaveartikler, og det er legetøj, ikke? Og det er ting, som folk køber op til jul i høj grad. Og det ved alle, tror jeg, der arbejder i retail. Vi skulle lige lære det. Men at det er ligesom der i slutningen af året, at man kan forvente, at man skal indhente alt det, alle de penge, man har brugt de første 3/4 del af året. Ikke? Og det betyder bare, at man ved jo i virkeligheden ikke nødvendigvis, om det arbejde, man gør nu, kommer til at lønne sig i sidste ende. Og det er lidt det nervepirrende, fordi vi gør en hel masse ting og prøver at etablere nogle gode relationer, man forhandler og brande på Instagram og sociale medier osv., ikke? Og snakke med distributører rundt omkring. Men der kan ligesom være lang tid hen, til man ser resultatet af de indsatser, vi gør lige nu. Ja, så det synes jeg også er en udfordring. Og der kan vi jo igen, der er vi jo super afhængige af, at vi har en investering bag os, fordi det er jo det, der gør, at vi kan tage lønnet lige nu. Så der er også en altså der er selvfølgelig en forventning om, at der skal leveres, men også en forståelse for, at det tager noget tid at bygge et brand op og få udbredt kendskabet nok til, at det ligesom bliver en bæredygtig forretning. Samtidig med, at det jo så også er den her skøre forskydning rundt på året, ikke? Hvor man bare kan hoppe og danse alt med alle. Men der skal ligesom være nogle kunder, der skal ud og have nogle gaver, før det rigtig ruller. Altså, jeg kunne ikke forestille mig at lave det alene, det her job. Altså, jeg synes, der er noget virkelig fedt i at have nogen at dele sejrene med, men også at, ligesom at kunne støtte sig op af, når tingene går svære, og tale beslutningerne til rette med, så man ligesom er enige om, okay, jamen, det er det her, der er en rigtig beslutning i den her situation, så det er den vej, vi går. Det tror jeg vil være svært at føre ud i livet ene mand. Det var ikke sådan, at jeg havde en drøm fra barns ben om, at jeg skulle bare være iværksætter. Jeg tror bare, jeg har ikke, når jeg synes, jeg får en god idé, så har jeg ikke lyst til at droppe den. Altså, så har jeg lyst til at prøve den af. Så tidligere så har jeg været, altså jeg har arbejdet som lærervikar og sådan pædagogvikar, hvor jeg har arbejdet med voksne med autister og med forskellige diagnoser. Så det ligger ikke op af produktudvikling som sådan. Altså man kan sige, selvfølgelig blev vi uddannet i vores uddannelse på produktudvikling og sådan noget. Jeg synes, det er utroligt sjovt og sådan noget. Men det er ikke, fordi jeg har den store erfaring med iværksætteri. Jeg tror bare, som nu hedder det designingeniør, og sådan, der er noget design i det, men der er også noget den klassiske sådan, ingeniør-tankegang, hvor man systematisk bryder et problem ned og løser hver enkelt del. Og den tror jeg sådan set, jeg synes er ret spændende i forhold til iværksætteri, fordi vi står for hele tiden en eller anden form for udfordring,
nå, hvordan takler vi så den? Og så må man jo bare sådan prøve at analysere sig frem til, hvad kan den her udfordring skyldes, og hvordan kan vi imødekomme det? Og så ellers bare flueben, kryds af hver eneste gang. Er det løst det noget? Gjorde det noget? Gjorde det noget? Så jeg synes, det er en sjov måde at angribe iværksætteri på. Det er sådan den systematiske tanke. Det, der ligesom er næste skridt for os, det er at få det ud over grænserne. Vi har jo bevist på Kickstarter, at der er stor interesse for det uden for Danmark. Jeg tror, den seneste Kickstarter, vi lavede, hvor vi rejste den her million, der var det cirka 35%, tror jeg, der var fra Danmark. Så resten var jo fra udlandet, USA og Tyskland, Holland, altså alle mulige steder. Ikke? Og vi har også oplevet stor interesse fra Japan, hvor vi har nogle tråde ude at hænge, eller sådan snøren ud at hænge, ikke? Og se om vi kan få nogle aftaler op at køre med nogle store forhandlere og distributører derude. Så det er lidt spændende, fordi altså, det er lidt sjovere at sende 1000 dyr på én gang, end det er at sende et dyr 1000 gange. Det har vi ligesom været igennem det her Kickstarter, og det er ret meget arbejde at stå og pakke og lave alt det der selv. Og det er også fedt, men hvis der sådan rigtig skal være altså sådan vækstpotentiale, så skal det op og have en vis volumen også, og vi skal ligesom vise, at det kan, at det kan bære uden for Kickstarter og uden for Danmark i sådan retail, som er lidt der, hvor vi er lige nu. Ja, så vi er sådan ude på messer og prøver at gøre os til og få nogle aftaler sat op og bygge et netværk op, og det er sådan lidt, det tager tid sådan noget at finde frem til det rigtige og lære, hvordan man overhovedet går til sådan noget og får nogle aftaler strikket sammen og så videre. Ja, men det er jo en meget stejl læringskurve, og hvilket også er noget, at det man oplever som iværksætter. Vi er jo bare kun Christian og jeg lige nu, der løfter alle de opgaver, der er. Så man har mange forskellige kasketter på, og nogle gange kan man nemt blive fristet eller distraheret til at dykke ned i et eller andet. Nu skal vi også lige udvikle det næste nye, eller hvad ved jeg, ikke? Hvor man i virkeligheden måske burde fokusere og finde ud af, hvad er det egentlig, vi skal lave som det næste, for at nå de mål, vi har sat os, og at vi rent faktisk kan eksekvere på det, vi har lovet og sat os for. Vi får en stor hjælp. Vi har blandt andet, altså selvfølgelig er der mange i vores omgangskreds og vores netværk og sådan noget, men vi har fået etableret en bestyrelse med nogle rigtig kyndige folk, som kan netop gå ind og vejlede om, hvordan man gør nogle af de traditionelle ting. Og der kan man godt mærke, at der er nogle ting, vi har taget let på i begyndelsen, som bare er nødvendige at få styr på. Altså at der skal være orden i penalhuset, og når man får det, så kan man lige pludselig begynde at se nogle tendenser og altså få et overblik over det, man laver. Er det rent faktisk i den rigtige retning, eller er det rigtige at bruge tid på den opgave, man nu engang sidder med. Så det er meget hjælp til helikopterblikket, hvor vi som designingeniør, vi har haft meget tendens til at begrave os ned i produktet, og det har vi jo brugt de første par år på at sidde og fine-tune, hvordan designet det skal se ud, og hvad for en magnet, der skulle vælges, og altså ned i produktets detaljer, hvor så finder man jo ud af, at der er sådan et helt andet økosystem, som skal få forretningen til at fungere, altså at salg og markedsføring og altså en tilstedeværelse og presse og alt muligt er også bare nødvendigt for ligesom at skabe et fundament, som vi kan leve af på den lange bane. Og sådan noget, det skal vi lære. Jeg synes, vi har haft nogle fede oplevelser. Altså noget af det, der har været rigtig sjovt, det var at opleve de her kickstarter, hvor vi har brugt sindssygt lang tid på at tilrettelægge, og man ved i virkeligheden ikke,
om det bliver en succes, og om folk gerne vil have det, som vi har, det, som vi har lavet. Så det her med at få eksekveret på noget, og forberedt og lagt i støbeskeen til det i ja, jo snart 3,5 år, ikke? Altså, og så mærke, at okay, nu rykker det. Nu er der virkelig, nu er der nogen, der er vild med det her, ikke? Og bare lægger store bestillinger. Det har været super fedt. Og så den feedback, vi har fået fra de folk, er også helt overvældende. Altså, folk er sindssygt begejstrede over det, og føler virkelig, at de har gjort et kup, når de har købt det. Og er helt vilde med det her med, at du kan bytte rundt og lave dit egen, ikke? Og siger sådan, at mine børn leger med det hver dag. Og det varmer virkelig at få de der direkte ud til kunden, som man måske godt kan savne, hvis man snakker med en forhandler, ikke? Altså, det er jo lidt en anden type kontakt, man har med en forhandler, og det er jo også fedt, når de lægger store ordre og oplever, at varerne rykker ud af butikken og ringer og lægger hastebestillinger, fordi de har et eller andet, ikke? Der bare ruller derude. Men det er bare fedt at opleve, at produktet bliver taget godt imod, og at folk er vilde med det. Jeg er helt klart blevet stærkere af at arbejde sammen, altså, fordi altså, vi var ikke sådan, vi var bedste venner på studiet. Vi havde det godt sammen, men det er helt klart blevet styrket af, at vi har lært hinanden virkelig meget mere at kende, og lært hinandens familie at kende, og altså, så det betyder bare noget. Ja. Og man går gennem alle de her op- og nedture sammen, det er også noget, der sætter sig, og der er sådan en form for en fælles historie. Det er, til tider, så kan det gå hen, så er det jo selvfølgelig intenst, fordi nogle gange, altså vi har jo familie begge to, så altså, det er jo klart, at vi kan jo ikke kaste os ind i det her 100 timer i ugen, hver eneste uge. Men nu har vi lige været igennem en messesæson, hvor vi har været afsted, og vi har haft nogle ture af 3-5 dages varighed, hvor man så bor sammen. Og nu fortalte vi lige før historien om, hvordan altså, for at spare penge, at vi så må tage et lille værelse, hvor det så var en dobbeltseng. Så det ved jeg selvfølgelig ikke, om det skal klippes fra på et tidspunkt, det er, men man bliver sammentømret på en meget stærk måde, synes jeg, når man starter sådan noget her sammen. Og det er altså det er mega fedt. Jeg synes det er super fedt. Now everything is ready to go. All we need is your support. So go on and choose your favorite animals. We guarantee you're gonna love them. Let's play. Jeg får ikke om det. Now everything is ready to go. Ja, altså jeg glæder mig til, at vi får slået hul på udlandet. Altså det tror jeg kunne være rigtig fedt at få se, simpelthen om der er potentiale for, at det her projekt det ligesom kan ja, tage fart i udlandet og blive sådan et eksporteventyr. Ikke? Og den dag, vi skal sende hele containere til Japan for at sælge dem derude, eller hvor det nu måtte være, ikke? Det synes jeg kunne være. Altså, det glæder mig til. At se, det virkelig, at forretningen virkelig ruller, og vi får sådan mere etableret virksomhed, der både er bæredygtig og altså, virkelig, virkelig ruller. Jeg tror, sådan, det vildeste det vil være sådan, hvis man introducerer sig overfor altså nogen, man ikke kender, og siger, jamen jeg har lavet det her projekt, der hedder Fablewood. Nå, Fablewood, ja, det kender jeg da godt. Altså, lave noget, som altså, kunne være kendt i... Altså, rent faktisk lave et brand, som altså, når folk de tænker dansk design, eller når folk de tænker sådan, det nye Lego, eller det nye legetøj, eller et eller andet, at de så tænker, det er Fablewood, det er det. Altså, der er ligesom... Men vi bringer noget nyt og noget innovativt til markedet, og det håber jeg, der kan være plads til.